Velkommen til Børsen. Et mediehus med alt fra hurtige opdateringer til dybdegående analyser om dansk erhvervsliv til folk med indflydelse. Mange kender nok den trykte dagbladet Børsen. I dag udkommer den med dybdeborende tillæg som privatinvestor, fødevare, ejendomme, executive, klima, digital, mediemarked, Vækst Danmark og ikke mindst weekend. Børsen er blevet et bredere medie, hvor fritid er lige så vigtigt som job. Derfor udgiver Børsen nu også magasinet Pleasure, der sætter billeder på de fede hoteller, de dyre biler, vilde oplevelser og snakker med trendsetteren. Ja, og når du siger bedre, så er det seneste skud på stammen jo Børsen TV, som dagligt leverer indslag med gode råd til investorerne og med hårde interview med topcheferne. Børsen TV dækker også mode, motor og madoplevelser. Desuden har Børsen TV et intensivt samarbejde med TV2. Hver aften kl. 22.20 giver vi... Men der var også fokus på andet end banker i dag. Så velkommen til Børsen, Danmarks førende leverandør af erhvervsnyheder.